blevet enige om, at solen skinner, og vi tager på en lille tur, bare en enkelt overnatning. Vi kører, tror vi nok, til Roldskov. Og går en lille tur og finder et sted og sætter telt op, og så tager vi hjem igen i morgen. Så det var bare lige sådan en hurtig opstået idé. Så nu vil jeg bare lige vise, hvad jeg putter i min taske til sådan en enkelt overnatning. Og nu håber jeg ikke, at det er sikkert, at jeg glemte. Nå, men allerførst, så kan jeg jo lige vise min taske. Den ser sådan her ud. Det er sådan en Wolf-camper. 60 liters. Ja, den har jeg købt brugt på Facebook til 150 kroner. Det er fund. Næsten ikke brugt. Ja, så har jeg selvfølgelig min soveting herovre. Min sovepose. Så er der sådan en fiber fra Trackline. Og så, altså det er totalt overkill, men nu er der plads til det, og det er kun en enkelt nat. Så jeg har en rigtig pude med. Og så mit underlag fra Sea to Summit. Det er det fedeste underlag, der ligger man godt. Og så er der alle de andre ting. Jeg har lidt ekstra tøj med, jeg har et par lange bukser med til at sove i, jeg har et par sokker til at sove i, det er dejligt. Og så en langærmet trøje med hætte til i aften. Måske bliver det regnvejr, vi gider ikke at slæbe en hel masse regntøj med, så det bliver sådan en regnslag her. Handelampe, vigtige ting. Ja, noget til, hvis man nu skulle tænde et bål. Plaster, hovedpinepiller, allergipiller, myggestift og sådan noget lige her. Vigtige ting, affaldssække, så man kan tage sit affald med sig, så man ikke sviner ud i naturen. Ja. Powerbank, oplader til telefon. Og så har jeg nogle kopper med, her en til Thomas også. Og toiletsager, tandbørste og lidt creme. Og så har jeg lappegrej her også til mit underlag og sådan noget. Skideskov. Toiletpapir. Vigtige ting. Kaffe. Og lige at gå med noget andet. Ja. Hvor mange mere? Så er der mad. Nu er det kun en enkelt overnatning. Jeg har bare aftensmad med til i dag fra Adventure Food. Det her pasta carbonara. Det smager sådan til ganske ok, og en spork. Og lige nogle ganske få snacks. Den dag vi gik langt, der havde vi mange snacks med, men i dag har jeg bare sådan lige 3 små ting med til selve gåturen. Kaffe, fik jeg sagt, lige nogle servietter. Håndsprit. Og det er lidt luksus. Jeg har saftevand med i en dunk. Den har jeg ikke fundet frem. Den står i køleskabet. Men så har vi med, så vi kan lave mere saftevand. Og så den her, der er tom. Den kommer der rødvin med. Det er vigtigt at huske at have noget godt med til, når man når frem til lejren. Så det bliver rødvin i den her. Ja, det var vist da det. Nu skal jeg bare have det pakket ned i tasken. Så kan jeg lige vise, når det er pakket, at det rent faktisk godt kunne være der. Hej Thomas. Hvad så? Så er vi ved Roldskov ved Store Øksø. Yep. Det er ikke lige, at vi tænker, at vi skal gå så mega langt. Men vi skal jo finde et eller andet sted, et hyggeligt sted, hvor I kan sætte jeres telt op. Skål, skat. Der er også noget med rødvin. Hvor fanden? Hul i læben i dag. Har du hul i læben? Mm. Jeg har træ i mit rødvin eller sådan noget.
Vi har fundet et rigtig lækkert lejr. En rigtig lækker lejrplads her. Lidt ikke så langt fra Store Øksø. Der er bænkesæt, der er bålsted. Og for det ikke skal være løgn, så er der også en overdækket sted, man kan sidde og spise, hvis det nu skulle begynde at regne. Og vi får sat teltet op derovre. Og Thomas, han vil lave brænde. Vi får kigge. Han siger godt, at den der sav, den er så døv, så han kan lige så godt bide det der træ over. Er det ikke rigtigt? Ja, hvad? At den sav, den er så døv, at du kan lige så godt bide det over. Det er sådan set det, jeg venter på, at du går i gang med. Enten bæver. Så. Og godt, man bare kan få rødvinskaffe, det er godt. Ja. Hvor meget kaffe får du? Det er nok. Hvis jeg får 2 ordentlige skefulder. Jeg aner ikke, hvad du har fået. Nu må du bare putte noget mere i ellers. Det er der en løsning på. Så skal det voldkoge. Det er helt vildt. Og hvad er det med den skole? Vil du ikke have sådan lidt andet? Nej. Jeg har ikke lyst til noget sødt. Jeg vil igen, jeg har mest til salt. Ikke så sødt. Du er ikke så sød. Det er derfor, jeg faldt for dig. Planen er, fordi at Thomas' tænder alligevel ikke kunne bide de der pinde over. Så nu prøver vi at bruge ild til at brænde de der lange pinde over. Ligesom en lue. Ja, så planen er, at den der lange en, der ligger, Planen virker god. den skulle gerne brænde over på midten. Så, nu har Thomas lavet fundet på noget helt nyt med bålet. Ja. Det skulle efter sigende, efter Thomas, hvad han mener, være rigtig smart. Fordi nu kan de brænde op af den i midten, og så kan de brænde de der andre nogen over samtidig. Så de bliver lidt kortere. Så nu må vi se, om det virker. Det er godt tænkt. Hvem har du tænkt det? Det er da godt, din selvtillid er ikke fejl nu. Jeg tror ikke også mit det er færdigt. Jo. Vi har glemt salt med.
tager den som den er. Jeg er spændt på at se, hvor store de kødboller de er nu blevet. Det er også meget spændende. Her også. Det ser sgu godt ud. Eller, det ved jeg ikke rigtigt. Det skulle måske også være lidt det mindre vand i. ligner ulegyld. Nej, det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvad er konsistensen på Jeg tror, det skal være kartoffelmos-agtigt. Tror du? Mm. Jo. Det er fjongo. Nå, lækker. Det kigger vi på senere. Det er godt det der. Ja, nu kører det. Vi elsker vort land. Luk. Så sidder vi her ved bålet. Klokken er 20:09. Det er så hyggeligt. Det lykkes projektet med at brænde pinde over. Så. Og så lover de lyn og torden og uvejr i nat. Men først i nat. Først klokken 2 eller sådan noget. Så der skal vi gerne ligge godt og trygt inde i teltet. Det er et super fint sted det her. Så hvis der er nogen, der mangler et sted, hvor man kan tage hen og slå et telt op, så er det her at anbefale. Det er altså ved Rold Skov, ikke så langt fra Store Øksø. Der er sådan en teltplads. Og som sagt, så er der både brænde og overdækning, og der er faktisk 2 bålsteder og bænkesæt. Meget, meget fint. Vi er så heldige at have det helt for os selv i aften. Det var dejligt. Så er vi lige ved at være klar til at krybe i seng. Thomas er faktisk allerede krybet ind i teltet derovre. Så det har været dejligt. En fantastisk aften. Helt stille og lunt og super hyggeligt at sidde her ved bålet. Og det er altså ikke fordi der er koldt, at jeg har hætte på. Det er simpelthen fordi der er myg. Så det hjælper den lige, kan lige tage, så de ikke kan stikke mig. Så siger vi godnat herude fra Rold Skov. Thomas ligger der, han sover altså ikke endnu. Han vil bare ikke sige godnat. Men det har været en mega hyggelig aften. Og der er så lun udenfor, at jeg tror vi kommer til at dø af varme i nat. Hej hej. Så er spørgsmålet, hvad vi skal, når vi har pakket. Om vi skal gå den lange vej tilbage. Den lange vej. Ja, man kan gå en anden vej. Nå, jamen, det kan vi godt. Det kan vi sgu godt. Så har vi pakket lejren sammen. Og er på vej til bilen. Vi har så valgt at gå en anden vej. Og gå en lille tur. Nu vi er herude. Så vi skal se, om vi kan finde vej. Thomas han er vejfinder.
så er vi ved at være ved vejs ende. Det har været en mega god tur. Synes du ikke, Thomas? Jo. Hyggeligt. Godt du lige fandt på, at vi skulle det. Bare fordi solen den lige skinnede. Så nu er der egentlig ikke så meget andet end at pakke taskerne i bilen. Og det kan godt anbefales at tage på telttur i Rold Skov. Hej.